så er det blevet søndag morgen. Jeg tror, at klokken er 9:30. Jeg sov ikke så godt i nat, men længe. Jeg har aldrig sagt, at jeg lå og overvejede, hvad fanden jeg skulle gøre med den her meget, meget våde jakke, der ligger nede under pulten. Den var så våd, så jeg turde ikke rigtig fortsat. Så jeg blev liggende og lige sørgede for, at jeg var varm og tør, og så tog jeg den her jakke på, og så kunne jeg lidt igen. Jeg er på vej mod Dog Grave Lake, og så håber jeg, at jeg skal have noget at spise og noget at drikke. Nu vil jeg se, om den sidste termoflaske har holdt, så den ikke er frosset til, og vil få lidt chokolade. Hej, hej.